Alright guys, so you didn't know I'm speaking Danish. Yeah, today I'm gonna speak Danish in not public. Danish servers. So, let's go. Hallo, jeg er inde i Stomp. Nej, jeg er ikke inde i Stomp. Jeg er inde i Forest. Jeg ved godt, vil du gerne have noget? Du skal bare åbne munden, Oscar. Her. Okay, vent her. Hallo, jeg er inde i Forest. Men er du i Forest? Ja. Flyver jeg lige nu for dig? Flyver jeg lige nu for dig? Jeg er herovre. Badabi. Hvis du kravler ned på Stomp. Nej, hvordan kommer man til tutorial? Det er noget tryk, jeg ikke kan finde ud af. Der kan du... Ej, jeg rammer min skulder. Nå ja, det kan jeg godt. Jeg ved godt, det er det der, hvor han har mudder med. Uff. Jeg kan altså ikke forstå, hvad man skal. Men det har jeg prøvet før, men jeg kunne komme næsten op. Jeg kom næsten helt op. Du prøvede ikke at kaste mig ud over. Men jeg hjalp dig. Hallo, jeg er inde i Forest. Du bare kom herind. Hej. Oh my god. Nu går jeg bare ind i Cities. Hvad skete der? Jeg hjalp dig. Kan du tage mig op? Vinduet, kan du tage mig op? Hvorfor går jeg ikke på det her? Got him. No! Tag mig. Jeg vil lige tage det sidste, så. Got him. To this side, to the other side, and... Ved du hvad, nu bliver jeg trist. Vil du sige træk? Got him. Jeg har virkelig svært. Ved du hvad? Hvis I tror, jeg er dum. Der er jo mor. Så er vi helt rigtigt. Så er vi helt rigtigt på den. Ved du hvad? Troede jeg kunne dø. Tag min hånd. Hell no. Vil du ikke tagge dem, eller hvad? Nej. Nå, okay. Vil du ikke tage os? Jeg skal nok tagge jer. Jeg kommer og tagger dig. Kom med. I kan godt tage mig her. Tag mig. Okay. Oh, you cooked, boy. Hallo, hvordan kommer I der ud? Han faldt ud over. Nej. Hallo, hvordan kommer I der ud? Det er deres hemmelighed. Der er det nu. Hallo, hvordan kommer I der ud? Hvordan kommer I der ud? Vi kom derud på grund af de mutter. Hvordan kommer I ud? Hjælp! Ah. Hvordan kommer I ud? Den her vej. Hej. Ej. Hvad? Når du morder? Hvad helvede?
er ude med dem. Hvordan kom du igennem? Hallo? Jeg er ude med dem. Åh, du launcher dig. Hvis alle bare bliver så emo-daler. Damn! Got him! Hallo, vil du gerne snakke med? Kommer kraftigt med den nakke der. Ej, vil du gerne trække mig ned? Mit navn er Tristan. Rest in peace, my granny, she got hit by a bazooka. Velkommen, min far, han kan ødelægge hele din karriere. Så knap med nemt. Han er nemlig... Han kan jo, du tager mig op, ikke? Jo, It's so beautiful. dobbelt gris. Jeg er i metro. Hallo, jeg er i metro, hvis I gider at tagge mig. Hallo, hvis du Fuck. hjælper mig op, ikke? Så hjælper jeg også mig op. Jeg kan godt alene. Du er en god dreng, Prinse. Skal jeg vise dig? Ja, du hjælper mig, ikke? Nu kan jeg endelig tale. Jeg går lige hurtigt ned. Ja, gør det forkert. Den her vej. Nej, det kan vi ikke. Du fucking noget. Den her vej, det er ikke. Jeg kan jo. I'm making the biggest jump in the world. Let's do it. Ej, igen. Send du min hånd til Kakao. Hvor tager du skibag på? Jeg har allerede spist nok sushi i dag, men jeg er lidt ondt. Det skete også for mig i går. Min navn sikkert lidt ondt. Okay, jeg er klar. Så, nu. Okay, elle kakao. Ej, det var sjovt. Okay, ved du nu, så er det ikke op. Kom. Nej, jeg mener, elle stoppede en kakao. Hallo, kommer jeg tagger mig, jeg venter. Nej, det gør jeg ikke. Nå, okay. Ja, nu er det sådan en good boy, og kommer og tænder mig. Han gør det ikke, hvis det er dig. Kan jeg være lige en good boy og hente mig? Ja, nu er ingen af jer, der vil hente det. Okay, hallo. Den her video kommer til at blive 10 minutter. Tror jeg. Kakao. Det er 10 minutter. Jeg kan også bare sidde hernede 10 minutter er den. og fange næste Alright here, boy. Right here, boy. I'm right here, boy. Oh my god. Ved du hvad? Nå ja, det er han var der faktisk engang. Men han går igennem væggen, men han må sige. Ja, jamen du. Kakao. What the hell? What the hell? Hallo, kig ned i metro entrance. Er nogen her, der godt kan give mig en skellig spawner? Ja, jeg pærer 1 mil. Hvad er det? Nej! Hvorfor var jeg stuck? Hvorfor var du Nej, hvorfor var jeg stuck? Jeg kan ikke Eller er der nogen, der spiller Jeeps? Jeg gør. Jeg grindede i sådan 3 timer i går. Felix, jeg ved ikke, hvad de går ud på. Det var første gang, jeg spillede det. Det var fordi, der var... Det er i hvert fald den værste fiskespillet. Lille. Han sagde, hvis han fanger en, så ville han give den til mig. La la la. Men det var 1 ud af 500. Det var 1 ud af 500. Fordi han brugte jellyfish-bait. Men hvad er det der? Hey yo! Jeg kan ikke mere spise meget sushi. Det var skævt. Hvordan
kommer han. Jamen, jeg er helt ikke væk, jeg siger. Guardian. Kom nu! Når det er, der synes, vi skal stoppe, men sgu ikke før, man er ved at tage stop. Much. Jeg har sgu allerede kan stoppe en gang i dag. Jeg har også drukket 7 Og den er allerede over 10 minutter nu. Farvel.